Godmorgen og velkommen tilbage til Godmorgen Danmark her fra Hovedbanegård i København. Ida? Ja, skal jeg vel svare, tænker jeg. Ja, det skal du svare. Nu skal jeg prøve at spørge dig om noget. Kom ind. Kender du det her med, at man er sammen med sine børn, og så glemmer man faktisk at høre lidt efter, fordi man lige har travlt med at kigge ned i sin telefon? Aldrig. Jo. Man må ikke lyde i fjernsynet, jo. Nej, det er faktisk rigtigt. Jo, det sker indimellem. Jeg prøver at gøre mig ret umage med at slukke telefonen og lade den ringe, når jeg er sammen med mine børn. Men selvfølgelig kan man ikke altid. Så ja, det kan jeg godt. Kender du så også det her med, at man kan blive en lille smule stresset, hvis man er ved at løbe tør for strøm, hvis der står 2% op i hjørnet? Jo. Det kender du også godt. Hvis man er i sommerhus, og man har glemt sin oplader derhjemme, så kan man faktisk tæt på at gå i panik. Skal vi lige tage en sidste? Får du også får du abstinenser, netop hvis du sidder i et sommerhus, og du kan se, gud, der er nærmest ikke noget mobildækning? Ja. Ja. Jeg tror, du passer fuldstændig på de fleste af os, og millioner af andre mennesker i hele verden. Og nu sidder vi og griner af det her. I virkeligheden er der alvor bag ordene, fordi, som du siger, så millioner af mennesker verden over er faktisk på vej ud i en decideret digital afhængighed. Det kan du læse meget mere om i den her nye bog, der hedder Sluk. Og Imran Rashid, den er skrevet af dig. Godmorgen og velkommen. Du er speciallæge i almen medicin. Du er innovationschef, og så er du også hjernen bag flere sundhedsapps. Men det var faktisk, har du fortalt mig, din 7-årige datter, der fik dig til at gå i gang med det her bogprojekt. Ja. Hvordan det? Altså det starter jo med, at jeg over en længere periode, hvor jeg både har arbejdet med mennesker som læge og siddet samtidig også og arbejdet med teknologi som innovationschef, har gjort mig tanker om, at de her problemer, som patienterne fortæller, faktisk kan stamme fra mange af de udfordringer og det, som teknologi kan bruges til. Og da så min datter sidste år kommer hjem og spørger ganske uskyldigt, sikkert som rigtig mange andre børnefamilier, far, må jeg få en telefon? Så går det op for mig, at det kan jeg faktisk ikke svare på entydigt, fordi jeg ved ikke, hvad den her telefon vil gøre ved hendes hjerne. Fordi jeg ved, at der er ved at ske nogle ting i verden her, som påvirker børns adfærd, børns hjerner, de voksnes hjerner. Og det sætter mig for at undersøge, simpelthen kortlægger, hvad er der af viden på området. Og det er det, jeg ligesom affødte hele den her... altså i virkeligheden at kunne svare på spørgsmål om, hvad teknologien gør ved mennesker, har gjort ved mennesker de sidste 10 år. Ja. Og hvad så? Går du så ud og køber en telefon til din 7-årige datter herefter, eller hvad? Altså, der er nogle ting, der er gået op for mig, som vi er nødt til at forholde os til, før at vi ukritisk digitaliserer vores børn. Og i det hele taget lader digitalisering, teknologien træde så massivt ind i vores liv. Og det er noget af det, som jeg har undersøgt nærmere. Hvad er hjernen for en størrelse? Hvad er bevidsthed for noget? Hvad er de præmisser, som teknologien er designet efter? Der går det op for mig, at det ikke bare teknologi. Okay. Hvad er det for nogle ting, der kan være med til at drive både børn, men altså også voksne, ud i den her digitale afhængighed, som du snakker om? Det, som jeg er nået frem til af konklusioner, er, at teknologien igennem et belønningssystem, vi har i hjernen, som er sådan en... Altså, der er et stof, der hedder dopamin, som er det, der styrer vores hjernes interesse, vores hjernes adfærd. Det, som den her telefon gør ved os, og kan gøre ved os, det er, at den kan i princippet udkonkurrere virkeligheden. Fordi dopamin er jo det, der gør, at vi interesserer os for ting, og dopamin i den virkelige verden kommer jo af... Altså, der er ikke lige så meget derude, man skal yde, før man kan nyde. Man er nødt til at bruge tid på relationer, før man får noget ud af dem. Men det er bare ikke tilfældet med telefonerne. De er jo skræddersyet og designet til mig og mine behov og min interesse og det, der er godt for mig. Du skriver på forsiden, det kunne jeg ikke lade være med at lægge mærke til, du skriver, kunsten er at overleve i en digital verden. Er vi derude, hvor... Hvad skal vi sige, den digitale udvikling, den digitale afhængighed er ved at true os, eller tage livet af os, som vi vil? Ja, det er noget af det, som jeg kan resonere mig frem til, fordi de ting, der slår folk ihjel, det er sådan noget som rygning, alkohol, fedme og den slags ting. Men hvis man oversætter de her ting til hjernens sprog, så er det kemisk belønning i form af alkohol. Det er dopamin igen, det kommer tilbage til. Man gør de her ting som følge af, at man har et behov, som man ikke... Altså man kan ikke modstå fristelserne. Og det, som vores telefon lærer os, hvis vi ukritisk bruger dopaminmængden derfra, det er, at vi får en hjerne, som ikke kan sige nej til fristelser. Det er den bekymring, jeg har, at vi i virkeligheden ikke ved, hvad hjernen er jo ikke... Altså det her system er jo oprindeligt set tiltænkt artens overlevelse, at vi interesserer os for ting, der er gode for mennesker. Problemet er, at nu er det jo ikke artens overlevelse, nu er det aktionærernes overlevelse, det handler om. Okay. Du arbejder selv som læge. Ja. Du er innovationschef, du er en travl mand, gætter jeg på. Hvordan styrer du selv dit eget forbrug? Jeg sørger for, at det er mennesker, som kan få fat i mig igennem telefonen, og fjerner
alt, hvad der ikke er relevant. Fordi hvis Facebook-notifikationerne popper op hele tiden, hvis Instagram og alle de andre digitale medier får lov at invadere mit liv, jamen så styrer de også min adfærd. Okay, så du er god til at slukke for den, og du er god til ligesom at sige, jeg bruger den til at tale i telefon, men bruger du den ikke til at gå på nettet på og lige tjekke? Jo, bestemt. Altså, jeg er ikke et hak bedre end andre. Jeg er bare meget mere bevidst om, hvornår det er mig, der skal bruge teknologien, og hvornår det er teknologien, der bruger mig. Det er det, der er gået op for mig. Kan jeg ud af min øjenkrog se, at vores kære familievejleder Lola Jensen sidder med store øjne lige her ved siden af og lytter med, fordi det her jo både berører børn, men også voksne. Men jeg sidder bare og tænker på, er det her ikke også et uvilkårligt onde, eller hvad skal vi sige? Er det ikke et vilkår for det moderne samfund, vi lever i, at vi er nødt til at følge med, at vi er nødt til at det ene eller andet tredje? Det er et meget godt spørgsmål. Man kan sige, at telefonien, eller hele digitaliseringen startede for 10 år siden, hvor vi lige pludselig kunne mere og mere. På et tidspunkt er der nogen, der har krydset en usynlig grænse, fordi hvordan kan det egentlig være, at anerkendelse mellem mennesker, respekt mellem mennesker, lige pludselig er blevet erstattet af en blå tommelfinger i form af likes? Det synes jeg er et spørgsmål. Altså i princippet har vi jo fået sponsoreret vores venskaber og vores kærlighed og alt det andet, der ligesom findes, af et firma, der tjener $38 milliarder om året på at påvirke os. Hvis vi skal prøve at blive konkret her til sidst, Imran, kan du komme med nogle gode tips, nogle gode råd til, hvordan vi kan få nedbragt den her afhængighed? Sover du for eksempel med din telefon ved siden af dig? Bruger du den som vækkeur om morgenen? Nej, det gør jeg ikke, og det er det første, man kan starte med, få telefonen ud af soveværelset, fordi den ligger og venter på dig. Den ligger og vækker dig. Det er det sidste, du siger noget til, inden du går i seng, og det første, du siger godmorgen til, når du vågner. Det handler om grundlæggende, er at finde værdier i virkeligheden, der kan konkurrere. Bevidst vælge værdierne i livet, i den virkelige verden, sådan så at den digitale lette eskapisme eller virkelighedsflugt, at det ikke er den, der overtager. Det er i virkeligheden det første. Okay, så ud med telefonen. Hvad mere? Ja, ud med telefonen, og så er det noget med at sikre sig ud af øje, ud af sind. Også altså, når man tænder for telefonen, så risikerer du at slukke for nærværet. Du skal sørge for at være meget bevidst om, hvad du bruger telefonen til. Og hvis dine børn kommer for eksempel og siger, vi vil gerne se iPad, så er det ikke bare se iPad, så skal du spørge, hvad vil du gerne med den? Og det er jo så enten den enarmede 20-knægt, eller et redskab, hvor de kan lære at bruge noget. Ikke? Det er de to ting, man er nødt til at skelne mellem. På mig lyder det som om, du i hvert fald kommer med en opfordring om, at vi skal gå mere kritisk til vores brug af digitale medier. Man kan jo altså læse meget mere i din nye bog, Sluk her, som udkommer i dag. Tak for besøget. Tak for at jeg måtte komme.